Vi skal ned og finde noget morgenmad. Det er planen. Nå ja. Nå har Monster Chaos, de har fået nyt ny emballage. Jeg troede lige, det var et helt ny monster. Det var bare et helt ny emballage til den. Så er der morgenmad. Klokken 12:30. Lækkert. Ja, den er 12:30. Ja, jeg vandt det her. Nej, jeg vandt rigtig meget det her. Ja, det er godt, du. Det er godt, du. To gange jeg har da vundet. Skulle du ikke i dag? I går. Ja, i går. Jeg tabte alle tre. Jeg gider ikke det fucking lortespil her. Der. Du skal taberen pakke sammen. Nej, taberen skider den anden i munden. Den taberen skider vinderen i munden. Klokken er blevet mange, og vi har siddet og spillet spil, brætspil, hvor jeg vandt. Jeg er fucking konge, mand. Nu skal vi op og tage toget, finde næste toget, og så komme ind til banegården og hjem til Odense. Så det er planen nu. Så er der frøder og togbillet til turen. Begge ting er meget vigtige at have, i hvert fald frøder. De ordnede gangene hernede, mand. De ordnede dem. De ordnede gangene, så ser de pæne ud igen. Nu skal jeg op og se, om jeg kan nå toget her. Det burde jeg gerne kunne. Det holder allerede. Det kommer lige ind nu. Det kan ikke passe bedre. Sådan der, jeg ved ikke hvor meget jeg kan se, så kom vi hjem. Jeg tog sgu lige en taxa hjem, jeg vil fandme bare hjem nu. Klokken den er mange, så det måtte jeg godt. Nu er jeg snart hjemme med min mutsk. Og så skal jeg bare lige, jeg tror jeg har en pakke herhjemme, jeg har fået. Det stod bare, at vi har fået en sms på Post Danmark, hvor der stod på øvrigt. Der ligger en pakke foran den dør. Så den glæder mig til at se, om jeg blev helt våd. Men ja, lad os lige komme hjem og se, om jeg overhovedet har fået en pakke. Hvad er det for mig? Nå, det var sgu ikke engang. Jeg købte en ny oplader her, som der kunne oplade to batterier. Det er fedt nok, men der står også, der vil følge en adapter med, og det er der ikke. Så jeg tror heldigvis, jeg har en liggende, men det er lidt dårligt stig, når der står, du vil følge med. Men fuck det, nu har jeg den i hvert fald. Lækkert. Så kan jeg oplade mine batterier dobbelt så hurtigt. Her forleden, der købte jeg til min retropar her, der købte jeg en oplader. Fordi jeg bare lige tænkte, at hurtigt skulle have en med sådan en, der ikke skal sættes i. Sådan en, der bare er en oplader i sig selv.
Og så vidt jeg forstår, så skulle det kunne give 5 et eller andet. Og jeg kan bare se, det står her bagpå. Jeg købte den her inde i sådan en sådan hurtig butik inde i Rosegårds, eller inde på banegården. Gav jeg 100 kroner for. Jeg tænkte mig ikke om, da jeg lige købte den. Jeg tænkte bare, yes, så har jeg den. Og så prøver jeg at slå den i min retropar her nu, og den løber med sådan, så tænder den og slukker den, og jeg er 100 på det, fordi den ikke giver nok strøm, den her, eller på en eller anden mærkelig måde giver strøm, stopper det, jeg ved det ikke. Men så den kan jeg ikke bruge. 100 kroner. Er nogen, der vil købe den? Det er en lang oplader til en Android-telefon. Alt. Den er, man kunne købe for 10 kroner på nettet et eller andet sted. Så lige nu, der bruger jeg bare lige min mors lange oplader her, der fungerer med den der fucking... Jeg tør sgu da ikke købe nogen nu, mand. Så køber den, så virker med, så virker de godt ordentligt, fordi det giver nok strøm. Men ja, I kan lige, der var nogen, der spurgte mig. Hvad fanden den der skærm var til, jeg havde købt. Og I kan lige prøve at se den her. Nu har jeg bare lige sat, jeg har fået lavet en case, som jeg lige skal overhente her en af dagene. Som jeg så kan sætte den ind i, så den ikke bare sidder sådan her, som den gør nu, for det er ikke særlig godt af. Det egentlig er, det er en lille computer til jer, der ikke ved det. En Raspberry, jeg har sat om bag i, og så har jeg sat en LCD-skærm på. Her. Og så har jeg lige nu, har jeg så den her slående til. Den her controller for den her liggende. Jeg har købt nogle PlayStation 3 controller, som der så kan køre trådløst, så man ikke behøver at slå nogen USB i. Det lå meget lækkert, det venter jeg egentlig op på. Men så kan I prøve at se her, så har jeg nemlig lovligt fået fat i nogle spil her til den. Og lad os se, hvad kan vi spille. Vi tager lige vi tager bare næsten, fordi det passer med det controller, vi har på. Så har jeg alle mulige ting hernede af. Hvad fanden, jeg har altid været, lad os prøve at tage. Lad os tage Double Dragon. Lige nu er der heller ikke noget lyd på, men det har jeg nemlig også købt. Fået købt et lille, noget lille lydagtigt. Sådan der, så... Åh ja, det er så fuck, det er sådan det, man gør. Ja. Så kan man bare spille. Og lige snart jeg får sat den i det der case der, får sat alle lyden til, PlayStation 3 controller det hele, så skal I nok få lov til at se den igen. Lige nu, jeg er så hype på den der. Men fuck, den her jeg gør. Jeg har lyst til at gå op og så stikke den op i røven på ham, jeg har købt den af, men jeg er 100 på, jeg får ikke pengene igen. Han har bare tænkt, 100 kroner, du der idiot, hold kæft hvor er det idiot, mand. De sidste 2 dage har jeg fået over 1000 subscribers. Det er fandme vildt, mand. Jeg snakker ikke så tit om abonnenter og sådan noget, men det er fandme vildt, mand. Der er lige sådan et par videoer, der bare på YouTube, de har den her, de skulle godt kunne lide, så I skulle se den. Tunge til at se den. Det er sgu dejligt. Jeg vil bare sige velkommen til alle jer nye på den her kanal her, der er mig selv. Så ja, det er bare lige så I ved det. Så I skal til at spørge, ja, jeg har en datter, jeg er far. Og ja, hun har også en mor, jeg er ikke sammen med hendes mor, vi har aldrig været gift, så vi er ikke skilt. Vi har været kærester i, hvor meget var det, 3 års tid. Men ja, det er vi ikke mere. Lige nu der bor jeg ved min mor, og jeg er i gang med at finde en lejlighed, som jeg skal flytte ud i. Fordi jeg boede normalt i Nyborg, der flyttede jeg så her tilbage til min mor. Så jeg så kunne finde en lejlighed i Odense. Sådan står det til lige nu, og tak til jer alle nye, der har valgt at abonnere. Jeg håber, I har nyt at se med i dag, og jeg håber, I vil se med igen i morgen, fordi jeg laver videoer hver eneste dag. Så ja, og det er noget, jeg gør for at udfordre mig selv og for at give jer masser af indhold. Så jeg er glad for, at I så med, og jeg håber, I er nødt til at se med. Vi ses i morgen igen. Jeg vil hoppe i seng. Godnatter. Hej hej.